mi geldi, kalem basar geldi. Sağ olsam gelmez idim, öldüm ya sağ mı geldim. Nesine yar, nesine ölürüm ben sesine. Bir daha vursaydı nefesim, nefesim. Bir daha vursaydı nefesim, nefesim. At sove i dine arme er lige så mærkværdigt og smukt, som at være kejserlig fuglefinger i en eventyrverden, hvor alle ting har vinger og flyver frem og tilbage mellem hinanden, fordi de synes, det er skægt at flyve, og fordi de elsker at blive fanget og sluppet løs igen, så de rigtig kan nyde deres vinger, deres purpurrøde og sølvende og smaragdgrønne og gyldne vinger, i det eventyrlige violette tusmørke, hvor du ligger ved siden af mig, som en stær, der er styrtet til jorden, våd og forpjusket med sine fjer og øjenlåg limet til af søvnens hvide valmuelim. Mod Afrika. Når vi flyder ind i hinanden, bliver vores ansigter tydeligere på de hemmelige jordfarver, der blandes i turkisgrønt skær af det rubinrøde center, som slynger os ud i sommernatten, til vild honning begynder at dryppe fra vores fingerspidser. Og din krop, der er træt af at rejse, som en uddødende nomadestamme, forvandler min sjæl til mit køn, mens mine tanker bliver kvindelige og flygter kyske som galionsfigurer, fuldt af et spor af blod og parfume, og din egyptiske profil vender sig mod dine øjnes genspejling af en glemt viden inde i mine, og får en række usynlige skrifttegn til at lyse, hvor der står, at alt allerede er skrevet, men intet blevet læst, før det er skrevet en gang til. Af mit liv på dit, og af dit liv på mit, og med den ene af os altid på vej fra syd til nord, og den anden altid på vej fra nord til syd. Jeg vil eje dig. Jeg vil eje dig, du skal være min. Din krop, din sjæls dybeste hemmeligheder skal være min ejendom. Du skal ikke have et hår, ikke en tand, ikke en eneste mørk krog i dine tanker, som ikke tilhører mig. Hvordan skal jeg ellers kunne sælge dig for dynger af sølv og guld, kostbare stener og alle mulige luksusvarer? Eller hvem ved, måske blot for et glas vin, en nat med en luder, en håndfuld kulørte glasperler, eller en tarvelig kniv med håndtag af sejlgarn. Hvordan skal jeg ellers få at vide, hvad tabet af dig betyder? Hvad med måle dit fravær? Miste dig skal jeg alligevel. Hver dag mister jeg dig lidt. På Orientens markeder vil jeg opkøbe sådanne ting, som jeg kunne have solgt dig for. Små ting, der vil minde mig om de usynlige bjælder, dine bevægelser hele tiden får til at ringe i rummet, og en vældig strøm af silke, som det sted, hvor din hals møder dine skuldre. Og hvis jeg pludselig en dag tilfældigt skulle møde dig, vil jeg forære dig det hele. Riviera. Kurven med frugter, den åbne altandør og dit ansigts drejning, når du vender dig mod denne opstilling, som jeg fik lyst til at lave, bare fordi jeg kom forbi.
Alle de vulgære pastelfarver, den slidte musik fra de nære bordeller, solen over vandet, palmerne og det yndige vinrøde sejl nede i hjørnet. For et sådan øjeblik vil jeg med glæde ofre mit liv og gøre det hele tiden. Som du ser, er det endnu en gang blevet morgen. Regnen strømmer ned, og jeg står omgivet af affald og halvvilde nysgerrige hunde under en bleg gadelygte. Netop så kærligt vil jeg gerne skrive til dig, at jeg mistede dig for altid, og være så oprigtig i mine løgne, at sprogets skelet blev synligt og udskilleligt fra mit eget. Der er dage, hvor jeg er ude af stand til at vælge, men står lene og gennemrystet og gennemtrængt gråd, med en fornemmelse af at tilhøre en familie af sten, der har overlevet tiden og jorden for et eneste ønske. En evne til at stå og vise, hvad der er kommet forbi, optog af klovne og soldater, de mange begravelser, den megen sorg, myldret af blomster og frugt, tilfældigheden i alt dette og den frygtelige orden. Ode til et brugt søm. Hvor sørgeligt er ikke et brugt søm. Rustent, bøjet og sløvt. En falden budbringer om en form, der er gået tabt. Det kan være faldet ud af et hus, et skib, en vogn eller en seng, såvel som en død dommers kiste. Hemmelighederne, der holdt på plads, har intet spor efterladt i dets rust, og dets bøjning har ikke kendt dem. At rette det ud og bruge det igen, føles næsten som en mishandling af sømmet. Og at sammenligne dens ensomhed med min egen, hvor fristende det end måtte synes, ville være en hån mod sømmets væsen, der fastholder, hvad man ønsker og er trofast imod det. Når nogen endelig holder kæft, bliver historien tilbage, så nye munde kan lære at gentage den mellem måltider og kys. Se, kastanjetræerne står i blomst, siger nogen tankeløst, dagen før en ny generation har gjort sætningen uforståelig. For at beskue sig selv opfandt døden alfabetet. To digte fra den her besøgstid. Programerklæring. Jeg ville så gerne skrive et digt, må være den uskrevne linje, som alverdens digte begynder med. Og nu har jeg skrevet den. Det må give mine ord en vis vægt. I skal ikke vente jer rim, for jeg kan ikke fordrage rim. I modsætning til de fleste har jeg svært ved at huske et digt med rim i, men jeg kan i massevis af urimede udenad, blandt andet dette, når det bliver færdigt. Rim spænder ben for hinanden, synes jeg, og kan dermed sammenligne rimede digte med fodbold, som jeg i modsætning til mange heller ikke er vild med. Hvad mere? Jeg kan ikke lide lugten af bagerforretninger, men synes, der lugter godt hos slagteren, selvom jeg er modstander af at dræbe dyr. Og når mere end 3 personer begynder at mene det samme, mener jeg, at mindst en af dem må have uret. Derfor siger jeg, ned med monarkiet og slip så alle husdyrene løs. Hermed har jeg forelagt mit program i form af et digt uden rim. Det er et program på grund af ordenes logiske indhold. Det er et digt, fordi jeg siger, det er det. Og det aller sidste lille korte digt. Med et blomstrer alt, og enhver er alene i sin besøgstid. Tak. God aften, og tak for invitationen også. Jeg er glad for, både glad og stadigvæk er det lidt tæt på, synes jeg.
meget stort portræt af Henrik bagved. Det er meget tæt på. Jeg ville faktisk have indledt med at sige noget, som Henrik selv sagde i det næste digt, som Lone læste op. Jeg vil nemlig sige, at der er mange ting, Henrik ikke kunne lide. Han kunne heller ikke lide Sophus Clausen, som er en anden stor dansk digter, men jeg synes pludselig, at mange af de digte, som Lone læste op, faktisk mindede meget om nogle af Sophus Clausens rejsedigte og italienske digte. Så det var lidt sjovt, så han var meget paradoksal, og det er hans poesi jo også. Jeg har valgt 3 digte, og det første, jeg læser op, det er faktisk ikke nødvendigvis mine yndlingsdigte, men det er nogle digte, som havde stor betydning for mig på nogle bestemte tidspunkter i mit liv. Og da jeg var meget ung og ville også skrive et digt, så læste jeg blandt andet et digt fra Syvsoverne, som hedder Kina betragtet gennem græsk regnvejr i Café Tyrk. Og det er som om, at der i mange af hans digter, og især i det her digt, ligesom løber alle mulige ting imellem digtet, sætninger, og så ender det i en pludselig sådan stor klarhed. Og det var det her digt, det var meget voldsomt at slutte med det sidste. Det vil I høre, hvordan den her klarhed pludselig står, og det gjorde bare et kæmpe sådan åbenbaringsagtigt indtryk på mig, da jeg var 18 år, eller da jeg læste. Så for ikke at snakke for meget mellem digtene, så er det næste digt, jeg læser op, det hedder Kongernes Konge. Og det er slet ikke et let digt. Det er et udgrundeligt digt i 7 dele, som på en måde handler om det gådefulde i at være et menneske. Det handler om magt, og det handler om digteren selv. Ingen af os, tror jeg, rigtig ved, hvad det egentlig betyder. Det tror jeg heller ikke, digteren selv gør. I hvert fald, så går han i graven med hemmeligheden. Og det sidste er fra en bog, der hedder Forsvar for vinden under døren, hvor jeg mellem bøgerne, så kiggede jeg, hvad skulle jeg nu vælge? Så tog jeg denne her frem og lukkede mine øjne, og så slog jeg bare tilfældigt op på et digt. Og det viste sig, synes jeg selv, at det på en mærkelig måde giver mening. Kina betragtet gennem græsk regnvejr i Café Tyrk. Støvregnen falder i min kaffe, til den bliver kold, og løber over, til den løber over og bliver klar, så et billede på bunden kommer til syne. Billedet af en mand med langt skæg i Kina foran en kinesisk pavillon i regnvejr. Styrtregn, der er størknet i striber hen over den forblæste facade og over mandens ansigt. Under kaffen, mælken og sukkeret, som er ved at skilles under den slidte glasur, synes øjnene udslugte eller indadvendte mod Kina. I koppens porcelæn, koppen som langsomt tømmes for kaffe og løber fuld af regn, klar regn. Forårsregnen forstøves mod tavernagens halvtag. Facaderne på den anden side af gaden ligner en stor, meget slidt væg af porcelæn. Hvis skær gennemlyser vinløvet. Vinløvet, der også er slidt, som inden i en kop. Kineseren ser solen komme til syne gennem et grønt blad, der er faldet ned i koppen. Koppen, hvis indhold nu er fuldstændig klart. Kongernes konge. 1. Så længe som denne sætning
varede min magt. Jeg husker ikke, på hvilket sprog de hyldede mig som kongernes konge, eller hvorfor de holdt op. Jeg oversætter min magt til dette. I kan vælge mellem mig og kronen, tage guldet ud af mine tænder og smaragderne ud af guldet. I kan kugle mig ned, om I vil. Der, hvor min magt var, kan I ikke bøje et strå. 2. Med disse ord var hemmeligheden en del af sætningen. Den kunne ikke forklares eller gennemskues. Så længe varede den. Ingen nåede at søge tilflugt der eller konspirere der. Som mit liv gennemlevede jeg den det øjeblik, jeg var dens konge. Jeg kan ikke læse tilbage eller lave om på noget. 3. Af lange og langt mere forskellige veje, end de havde ventet, er et større antal, end de var bestemt til at blive, nu nået til min tærskel. De, der er for mange, bebrejder mig mine langtrukne offentlige henrettelser og mit prangende hof. Jeg svarer, at jeg er deres konge. En konge har man, så han kan slå sine fjender ihjel og holde hof. Jeg har allerede forfattet de inskriptioner, som skal stå på stenene over de hoveder, jeg vil lade rulle. Således samler man et landskab, et rige, et folk og et sprog, så det for en kort stund kan ligge der og stråle i solen. Og vægten af kronen bærer jeg med et smil, vendt mod de mange mundre, funklende og pludrende vandveje. 4. Med disse ord er det uskrevne blevet slettet. Og med det menneskemængdens øjne, tavsheden på torvet og lyden af duen, der flaksede op i arkadernes middagsmørke. Der ser man kongen og hans generaler, og det hemmelige politi træder frem så klart som frost. Dets medlemmer mangler lige netop så meget i at være helt ens, at de hver for sig er lige så skræmmende forskellige som delene af den blanke maskine, de har med, og hvis lugt er identisk med oplevelsen af dette citat. Ingen kan gå hjem, før alle har glemt, hvad de kom for at sige. På kortet over byen fornemmer man, at en vred Gud, støttet til sine røde aftenskyer, læner sig fremover og betragter sit værk med mishag. 5. Et antal døre findes der ubestrideligt i denne sætning. Og her en dør. Gennem døre kommer man ind og ud af huse, og i hvert hus er der før eller siden nogen, der dør. Derfor går jeg ind for den tradition, at man slår hul i muren, så den døde ikke skal gå tilbage gennem døren. Men idioterne ved ikke, hvad magt er. De vil hverken nænde at slå hul på mit palads eller mure bymuren til. 6. Det grå land hører til foråret. Det røde land kroner sommeren med diamanter i middagstimens mørke. Det blå land har mit blik skænket sig selv. Det grønne land er til at gå på. Platfod, platfod, vi, dine frøer, synger under månen din pris, som du har lært os. Det brune land viser sig at være sort. Det er det efterår og sen sol i opkørte jordvejes vand. Om vinteren kommer kongen, der altid har hersket. Han er ældre end alt og ser sådan ud. Han griner og ryster os som fluer i en flaske. Og mange af os falder derned, hvor vi i angst har skuet. 7. Med de samme ord, som rejste riget, underskrev jeg kongen min dødsdom. De undrede sig over min ro, da jeg lagde pennen fra mig og så op, og den kongelige latter, jeg var berømt for, da jeg gik hen til skafottet. Hvis de kunne have set sig selv,
ville de have grinet højere end mig. De vil stå i kø for at prøve min krone og omtale hinanden som folket i håb om, at magten vil vise sin natur. Den magt, jeg tager med mig i graven, skal jeg ikke engang selv rigtig fatte, før det sidste punktum er blevet sat. Tibetansk drøm. Jeg så et barn sidde på bredden af en sø og troede, det var mit, og ville gå hen til det, da det vendte sig om og rystede på hovedet, som ville det sige: brug mig ikke en gang til i dine drømme. Du er død og har ingen ret til at dræbe dig selv igen ved at vise dig her. Jeg vil også sige mange tak for invitationen til at komme hertil. Jeg har ret tit været ude at læse op sammen med Henrik Nordbrandt, og i den anledning snakket med ham om forskellige ting, når der har været pause eller bagefter. Og blandt andet så interesserede vi os i hvert fald begge to meget for sprog og digte i andre verdensdele. Og havde også begge to læst det kinesisk, og Henrik havde også læst arabisk, og derudover så mestrede han også græsk og tyrkisk, og vel også de sprog, som vi lærte i skolen, tysk og fransk og engelsk. Så derfor så har jeg lige skrevet lidt ned om et begreb, de har på kinesisk. I kinesisk kunst og poesi kender man til et fænomen, som kaldes qi. Ordets betydning er åndedræt og energi. I sin oprindelse betyder ordet den damp, der opstår ved kogning af ris. I en bredere og dybere mening af ordet står det for en eller anden vital kraft. Og det går ud på at samle den vitale kraft, energierne fra makrokosmos og inddrage dem i mikrokosmos. I poesien, i digtet, det kunstneriske udtryk. Og få det til at vibrere sammen. Lige meget hvad digtet handler om, og lige meget hvor formfuldt det er, når det bare har qi, giver det en særlig energi fra sig, som fænger. Og det gør Henrik Nordbrandts værk. Det fænger, det har energi, og samtidig sit helt eget åndedrag. Hans digte har ført mig steder hen i sproget og verden og sindet, hvor jeg aldrig har været før. Digte skrevet i Grækenland og Tyrkiet, og på andre rejser i kærlighed, drømme og savn og oprørskhed. Og digte om at flygte fra sit fødeland, Danmark, hver gang det tog sig alt for trist ud. Eller blive og rette op på tristheden med et trist, skønt digt. Ja, at Henriks digte var fuld af humor, synes jeg, men samtidig af en kritik af verden. Han lagde ikke fingrene imellem, når han skrev om absurde magtforhold og om sin egen skrøbelighed. Og nu vil jeg læse nogle digter op, som jeg har samlet fra hans forskellige bøger, og derfor samlet i det her hæfte også kopieret dem. Sådan en. Du er som sådan en rose, en sådan rigtig rød rose, at ingen nogensinde så det. Sådan
Ja, sådan. Så jeg rigtig sådan. Ser, at du er sådan en rose. Sådan en rigtig en. Sådan en rød en. Sådan set. Sådan en. Henrik Nordbrandt, han er, vil jeg nok våge at påstå, en af de nyere tids mest vidunderlige kærlighedsdigtere. Og her er et digt, som ligesom er et erindrende digt. Henrik har jo også skrevet en decideret erindringsbog, Døden fra Lübeck. Det her digt stammer fra Støvets tyngde 1992. Det rustrøde sejl. Enkelt har de sikkert aldrig været, men jeg husker et blegt hav med nogle hvide, og hvis jeg ikke tager fejl, et enkelt rustrødt sejl. En lugt af døde fisk og tjære, og bag min ryg en raslen af noget, jeg senere lærte, hed marehalm. Også på ordet røllike forstod jeg da, at jeg var blevet født, og hvad det indebar. Og af den grund samlede jeg på sten og holdt af redskaber af stål, men var bange for det levende, den krybende vedben med dens fugleunger, der døde så hurtigt, og insekterne, som bor i gamle møbler. Det var altid de sejl, der var længst ude, der fastholdt mit blik i længst tid. Og netop da var alting så enkelt, som når jeg tænker tilbage på det i denne stund. De rustrøde sejl, irgrønne skygge på det blege vand. Og i mange af Henriks digte, der blander drøm og virkelighed sig. Og med drøm kan det godt være ligesom selve natdrømmens fantastik og verden, der indgår i digtet, så mærkelige dimensioner ved tilværelsen opstår. Og den her, det er fra Drømmebror 1998. Drøm om en skov. Jeg så den skov, og den var mærkelig. Der var en massevis af vejskilte, men ingen veje, og slet ingen ende på træerne. Så man vidste heller ikke, hvordan den himmel, som spejlede sig i de store mørke søer, bar sig ad med det. Navnene virkede så hjemlige, at man kunne have boet der, hvis det ikke lige var, fordi man var helt sikker på, at man aldrig havde sat sine ben der i Blodby, Søvnstrup, Svubløse, Himmelben og Stadby, for at nævne dem, jeg husker. Hvis man var rendt på sig selv, ville man nok ikke være blevet overrasket, og sikkert bare have sagt dag og gået videre. Men det gjorde man egentlig ikke. Og hvis der havde været nogen vej ud af den, eller ende på den, ville man sikkert slet ikke have givet beskæftige sig med den i denne her form. Så det er altså det handler om. Også det tema, som optræder i hele tiden overraskende variationer i Henriks digte, er vind og vejr og årstiders skiften. Og her kommer et digt om årstid i hvert fald. Det er fra Ode til Blæksprutten 1974. Dage sent i marts. Dage bevæger sig i en retning, ansigter i den modsatte.
Uophørligt låner de hinandens lys. Mange år efter er det vanskeligt at afgøre, hvad der var dage og hvad der var ansigter. Og afstanden mellem de to ting føles mere uoverskridelig dag for dag og ansigt for ansigt. Det er det, jeg ser på dit ansigt, disse lysende dage, sent i marts. Ja, og igen, ligesom drøm og virkelighed blander sig i Henriks digte, så blander det denne side og det hinsidige sig også i mange af digtene. Det vil sige, at døde viser sig i levende liv i digtene, eller omvendt. Og den skræk og gådefulde lykke og undring, det giver, jeg tænker over, når man tænker over det. Her er et digt fra Omgivelser, 1972. Når et menneske dør, bliver dets omgivelser tilbage. Bjergene i det fjerne, kvarterets huse og vejen, som om søndagen går over en træbro, lige inden den fører ud af byen. Og forårssolskinnet, som lidt ud på eftermiddagen når en hylde med bøger og tidsskrifter, som uden tvivl engang var nye. Det er ikke spor mærkeligt, men det har ikke desto mindre ofte undret mig. Ja. Og et ønskedigt fra digtsamlingen Pjaltefisk, så kom i 2004. Ønske. Jeg ville ønske, jeg kunne se dig, som du var. Nej, jeg ville ønske, jeg kunne se dig, som jeg ville ønske, du var. Nej, jeg ville bare ønske, at du var sådan, så jeg kunne se dig. Men lige nu er du alt for langt væk. Så allermest ville jeg nok ønske, at jeg slet ikke var her, så det bare var dig. Og hvis jeg stirrer længe nok ud i skumringen på det blomstrende mandeltræ, så går alle disse mine modstridende ønsker i opfyldelse på én gang. Ja, det var et godt ønskedigt, altså. Ja, og så vil jeg slutte af med et digt fra Henriks seneste og sidste bog, som kom i 2021. Så en morgen. Fuglene. Hvad laver alle de sorte fugle, krager, alliger, skader og ravne, eller hvad ved jeg, så højt oppe i luften, at man næsten ikke kan trække vejret? Der er ingen landjord at se, ikke et bjerg, og heller intet hav. De flyver med vilde vingeslag i alle retninger, men kommer ingen steder. Og hvad med mig? Tak.
ville ønske, du aldrig var kommet, så natten heller aldrig var gået. Og jeg ville ønske, du ikke var blevet, så morgen heller aldrig var kommet. Jeg ville ønske, det aldrig blev sommer, så sommeren altid var på vej. Jeg ville ønske, det aldrig blev sommer, så sommeren altid var på vej. På Israels plads. På Israels plads. Jeg ville ønske, det aldrig blev sommer, så sommeren altid var på vej. Jeg ville ønske, det aldrig blev sommer, så sommeren altid var på vej. På Israels plads. Israels plads. Jeg ville ønske, det aldrig blev sommer, så sommeren altid var på vej. På Israels plads. God aften, og også tak herfra. Det er en stor glæde at være med til at ære Henrik Nordbrands minde. Jeg var meget inspireret af hans digte, som helt tilbage fra jeg var meget ung, og det er jeg ret sikker på. Det er jeg faktisk helt sikker på, at jeg bliver ved med at være. Og jeg har valgt, hvis jeg skulle vælge en yndlingsdigtsamling, så skulle det være Ode til Blæksprutten, som vi også allerede har hørt et enkelt digt fra. Jeg kan faktisk huske, dengang jeg var måske 22, så sad jeg faktisk og skrev en universitetsopgave om den her digtsamling, samtidig med, at jeg så sad i al hemmelighed næsten og skrev mine egne digte. Og det var smart, fordi man lærte rigtig meget om at skrive digte af at læse så mange Nordbrandt-digte. Og jeg kan huske, at opgaven hed Med en rose i den ene hånd. Og det er også en digttitel, eller det er også en linje herfra. Jeg vil begynde med hvad skal man sige, den her blæksprutte, som jeg også er blevet ved med at tænke på, og helt i min seneste digtsamling har den spøgt, den her blæksprutte, i forhold til kærlighedspoesi. Og jeg skal også sige en ting, det er, det her er ligesom sådan rosen, som
Jeg studerede som figur gennem en hel masse af hans digte, og så også duet. Jeg taler til dig, og du er ikke her. Han er jo mesteren i begærsmonologen, eller det han selv kaldte det bortnærværende du. Ode til blæksprutten. Blæksprutten er hovedsageligt arketypisk på grund af sine fangarme, men også på grund af sit næb og sit blik. Og den helt utrolige kombination af disse tre ting betragtes den som noget af et uhyre. Den lever i mørke, uhyggelige huler, dybt nede i vandet, hvor den laver sit blik af døde sømænds sjæle, omklamrer, siger man, svømmer med sine fangarme og trækker dem med sig ned i dybet for at fortære dem. Den 10-armede blæksprutte, siger man endvidere, kan vokse i det uendelige, og der er set eksemplarer på over 30 meters længde. Den er bygget som en raket og bevæger sig lydløst og med lysets hastighed i sit eget element. Der findes et fotografi fra århundredeskiftet, taget fra dækket af en fregat, af en 8-armet blæksprutte i færd med at omklamre en vældig blåhval. Hvem der sejrede, vides ikke. Men ser man bort fra dens rolle som uhyre, er blæksprutten i virkeligheden det vidunderligste af alle vidunderlige dyr. Og når jeg nu tillader mig at sammenligne dig med en blæksprutte, forekommer det mig at være det smukkeste, jeg overhovedet kan sige, såvel om dig som om blæksprutter af enhver art. Blæksprutten bevæger sig i vandet som en danserinde, der er blevet befriet for alle fysiske love. Som en legemliggjort sjæl, skabt til at berøre, omfavne og elske, og som et hjerte i evig søgen efter kroppen, det blev revet ud af. Blæksprutten er mere yndefuld end nogen anden fugl eller fisk, tranen og jagtfalken, sværfisken og flyvefisken, alle indbefattet. Den er mere kvindelig end nogen kvinde, og dens øjne er langt blidere og mere sørgmodige end øjnene på nogen Gud eller profet, jeg nogensinde har set. Blæksprutten er skønhed, ynde og kvindelighed, blidhed og sørgmodighed, legemliggjort. Blæksprutten er den sidste havfrue. Jeg har engang skudt en blæksprutte i det klare vand under Tyrkiets ægæiske kyst. Den så på mig, da den blev ramt som en mor eller en elsket. Så slyngede den sine fangarme omkring mig. Ikke for at trække mig med sig ned, men som om den ville kærtegne mig med hver eneste en af dem i undren eller afsked, inden den døde blufærdigt i en sky af blæk. Blækspruttens kød er hvidgult og glat som kinesisk elfenben og efterlader en bittersød smag i munden. Hver gang jeg spiser en blæksprutte, har jeg en følelse af at overtræde et eller andet ældgammelt tabu, som at spotte Gud, plyndre en grav eller begå incest. Og alligevel, eller måske netop derfor, elsker jeg smagen af blæksprutter. Hvis jeg selv engang skulle ende som føde for et dyr, vil jeg gerne ædes af en blæksprutte. Rosen fra Lesbos, som jo må være en henvisning til Sappho fra Lesbos, som levede på den ø for 600 år siden, 600 år før vores tidsregning. Rosen fra Lesbos. Jeg har fået denne rose af en ukendt kvinde, da jeg var på vej ind i en ukendt by. Og nu, da jeg har været i byen,
sovet i dens senge, spillet kort under dens cypresser, drukket mig fuld på dens tavernaer, og set kvinden komme og gå og gå og komme, ved jeg ikke længere, hvor jeg skal kaste den fra mig. Overalt, hvor jeg har været, hænger dens duft. Overalt, hvor jeg ikke har været, ligger dens visne blade sammenkrøllet i støvet. Gestus. Jeg vil sælge mit fædreland for dets smukkeste rose, og være landflygtig resten af mit liv, for at jeg kunne se den for mig i din hånd en forårsaften som denne, når du bøjer dig over den og plukker dens blade af, et for et, for ikke at komme til at se op. Og så hvis jeg skulle vælge et, som jeg tror, jeg næsten kan udenad. Jeg vil ikke tør ikke at prøve, men det er sådan et, jeg kan ligge og tænke på nogle gange. Så kører det bare. Jeg har købt mig fattig i roser. Jeg har købt mig fattig i roser. Jeg er gået vild i blåt. Hvis jeg ikke ser dig i morgen, er jeg en død mand og ligger langt ude på havet under en bleg martshimmel. Som et spøgelsesskib, der er sejlet fra sin galionsfigur og har efterladt billedet af den i alle vinduerne med en rose i den ene hånd og den anden åben, strakt frem. Nu kan jeg ikke bruge dig længere. Nu kan jeg ikke bruge dig længere som en rose i mine kærlighedsdigte. Du er alt for stor, alt for smuk og alt for meget dig selv. Nu kan jeg faktisk kun se på dig, som man ser på en flod, der har fundet sit eget leje og nyder det i hver af sine bevægelser, hvert af sine sving, hver af sine fisk og hver af sine solnedgange mellem de blå, snedægte bjerge, som er mine og mine alene, fordi du har banet dig vej gennem dem. Nu kan jeg kun spejle mig i dine forbistrømmende, rolige vande sammen med de faldende blomsterblade, prammene og de forladte mine byer, hvor dine elskere drikker sig fulde og drukner sig i dit måneskin og bliver skyllet op på bredderne i de fjerne lande, hvor vi mødes i vores drømme. Du. Nu vil jeg ikke tale om dig. Nu vil jeg ikke tale om dig. Nu vil jeg ikke længere sammenligne dig med en rose. Jeg vil ikke vide, hvad du hedder eller hvor du kommer fra. Og jeg er ikke interesseret i, hvad du føler. Jeg vil have 1000 måder at sige du til dig på. Og vide, at hver af dem betyder, at det er til netop dig, jeg taler. Ode til en havfrue. Fordi der er så meget ved dig, jeg aldrig kommer til at forstå, at det føles som et element, jeg er ude af stand til at færdes i, minder du mig om en havfrue, som jeg holder hemmelige stævnemøder med, på en måneløs strand i Ægæerhavet. En havfrue, der altid må vende tilbage til sine undersøiske dunkle landskaber og de kolde og varme havstrømme, hendes krop er skabt til at bevæge sig i. Og som altid, selv når vi ligger tæt sammenslynget i det kølige sand, nu og da må se sig tilbage over sin våde skulder, som om hun var bange for, at havet ville forsvinde, hvis hun et øjeblik glemte det. Når du sover i mine arme, har jeg en følelse af, at dine drømme
omskyller mig som vande. Du svømmer hen til et stort, oplyst skib på. Jeg ligger vågen bag dit koøjer og mærker dit undrende, nysgerrige og sky blik hvile på mig. Til sidst et lille kort der hedder smil. Da jeg så dig i drømme, vendte du dig mod mig med fingeren på læben og hævede øjenbryn. Smilende, inden du gik videre på tåspidserne. Gennem det forsømte, månelyse værelse, jeg pludselig forstod, skulle forestille mit liv. Jeg vil gerne sige tak til Henrik for at have beriget mit liv med mesterlige og underfundige digte gennem mange år. Jeg overværede en oplæsning i huset i Magstræde midt i 70'erne. Dengang var jeg selv ung studerende og havde meldt mig til et kursus, hvor vi skulle læse helt ny poesi. Og derfor var det så fantastisk at få lov at opleve en af de her digtere, som jeg havde læst. Og Henrik skulle optræde den aften sammen med Rolf Gedsted, der havde oversat Rimbaud og Skovsen og Ingemann, som spillede numre fra Palads af Glas. Og det var en meget vidunderlig aften, utrolig atmosfære. Da jeg kom på det der hold med ny litteratur, der havde jeg fornemmelsen af at lande. Det var bare der, jeg gerne ville være. Og den der følelse af at lande, den blev bare så bekræftet den aften, hvor jeg hørte Henrik læse. Altså han var jo pludselig et menneske bag de digte. Og jeg bemærkede, hvor meget han gjorde ud af hver digt, han læste. Hver linje, hvert ord. Og jeg sad den aften med følelsen af, at lige nu, så sker der noget meget vigtigt i mit liv. Så nogle år senere kom jeg selv til at optræde sammen med ham og lærte ham at kende på den måde. Og især da han kom hjem fra sine mange rejser ude i verden og blev medlem af det Danske Akademi, hvor jeg talte meget med ham. Og han kom til at bo bare nogle gader væk fra, hvor jeg bor. Så vi stødte hele tiden ind i hinanden på gaderne og talte altid, eller han kunne ringe på mærkelige tidspunkter. Han var kejtet og kærlig og utrolig restløs, men når han følte sig tryg, så kunne han være sprudlende og meget, meget morsom. Henrik Nordbrands digte kaster altid noget af sig, og de har simpelthen revet og rusket i mig og sat utrolig mange tanker i gang. Og det er vel for enhver digter en drøm at få lov at nå andre mennesker med det, man skriver. Jeg må sige, at Henrik han har nået rigtig mange mennesker og nået dem meget dybt. Jeg vil læse først et enkelt digt fra hans debutbog, der kom i 1966. Jeg læser det digt, der hedder Drøm, som jeg oplever som sådan en nøgle til hans forfatterskab. Så vil jeg læse nogle digte fra Violinbyggernes By, der kom i 85, og kom til at betyde meget for mig, fordi jeg selv sad og skrev mig vej frem der i starten af 80'erne. Og som det er blevet sagt tidligere i dag, så jeg oplever også, at der er meget kærlighed i Henrik Nordbrands digte. I hvert fald længslen efter, at den skal findes. Henrik Nordbrandt vil noget med de ting, han skriver, men han har ikke et budskab. Han søger, og han vil meget gerne sige noget om, hvad et menneske er, og hvad eksistens er. Og man må bare læse de ting. Og man sidder uvilkårligt tilbage med en følelse af, at man har hørt en stemme, som den kommer man til at holde forfærdelig meget af. Drøm. I min drøm gik jeg over en lang line. Der var ingen mennesker, og du var
blandt dem i festens smukkeste kjole. Og da jeg trådte ud på gaden, faldt du fra linen ned i min drøms kælder og drejede der stenskruen ned i min pande. Det sneede. Det var din kjoles første sne. Jeg sagde, jeg elsker dig, og mente, din kjole og sneen er et billede, der vil tales. Jeg mente, dine øjne er grønne som ordene i min mund, før de bliver til ord, er spejle, hvor i digtet toner frem, når jeg kysser dem med ordene. Jeg mente, digtet er en drøm, og uden for det er du og jeg uopnåelige, og du gik fra mig i festens smukkeste digt. Og fra Violinbyggernes by, postkontoret, hvor brevene vi aldrig får sendt afsted, er smukke, sammenlignet med de breve, vi sender, og hvor overraskende svarene. De helt uventede ord, som føjer sig sammen helt af sig selv til perfekte løsninger på problemer, vi først da får øje på. For eksempel anede jeg ikke noget om Venezuela, før jeg begyndte på disse linjer, og nu har jeg allerede fået rodet mig ind i et vidunderligt, men håbløst forhold der, og for at det ikke skal være løgn, med præsidentens 17-årige elskerinde, Margarita Rosita, eller hvad man nu kan hedde i Venezuela. En af disse frodige latinske skønheder, som blomstrer så kort, og alt det besvær, bare fordi vejret var så fint, at jeg absolut måtte skrive om, hvordan jeg kom forbi posthuset, uden at kunne få mig selv til at gå ind, og sad og blev doven i solen udenfor, til de lukkede. Og sådan har det til med stået på i en uge. Så skriv ikke, min elskede, men kom, skynd dig at komme, inden jeg bliver opdaget og likvideret i Venezuela, eller i Saudi-Arabien, eller et andet sted, hvor det er for varmt til at holde hovedet koldt. Kom og fortæl mig om alle brevene, du gerne ville have sendt mig, eller som muligvis ligger og samler støv inde på posthuset. Alf og damerne. Alf og damerne, troede jeg, det hed. Det blad, min mor købte hver uge. Der var altid en dame på forsiden og enkelte herrer inden i, men når jeg bladrede det igennem, fandt jeg aldrig et billede af en, der helt svarede til min forestilling om Alf. Det var så meget mere forvirrende, som det i sig selv var utroligt, at de hver eneste uge kunne skrive så meget nyt om Alf og damerne. Mærkelig mand, den Alf, tænkte jeg beundrende, og så alle de damer, dem på gaden, dem i tog og sporvogne, og sikkert også alle de andre. Hvor stor var ikke min skuffelse, da jeg lærte at læse. O damer og I småpiger, som lærdom endnu ikke har ødelagt, tænk en gang imellem på stakkels gamle Alf. Tag ham med i jeres aftenbøn. Lad ham nu og da få en beskeden plads mellem jeres prinser eller popstjerner, hvem I nu drømmer om, så han ikke altid skal gå hjem alene. Med naturen, det billige bras, vil jeg ikke sammenligne dig, men gerne med Romerrigets forfaldsperiode, en mægtig luksus, som at tage bad hele dagen, som at brække sig i en spand af guld, efter at have spist alt for mange østers, og som at fyre sit hus op med pengesedler og køre sig ihjel i en rød Porsche på en kystvej med palmer. Du er som at se alle dette århundredes smukkeste skuespillerinder i en lang film, men i virkeligheden så gå hjem alene.
til gasvarme og en middag på dåse. Det er en stor luksus at gå alene hjem fra dig. En overflod af kostbare stoffer. En silkekaravane, der går sine egne veje. Og alt det eksotiske pelsudstyr, man har til eskimoer. Jeg kunne godt tænke mig at tage alverdens tøj af dig. Alle de skiftende moder, lige fra bastskørtet til mandarinkåben, og uden at glemme Jeanne d'Arcs rustning, så du blev historiens mest nøgne person. Men i øvrigt skal jeg afholde mig fra at blande dig sammen med historien, som jeg ved keder dig, og i forhold til dig også er noget billigt bras. Usynlig af en vis art. Jeg arbejder lidt og sover meget ved siden af en kvinde, jeg ikke elsker. Men hvor finder jeg en, som er mig værdig nok til, at jeg kan bedrage hende, tænkte jeg midt i en drøm om Heraklit. Hun måtte være skabt af vand og blomster, og sig ikke, at de ikke findes, for jeg har hørt dem synge på havet og set dem sove deres 1000 års søvn i vandfaldene. Og så sent som i går, da jeg vandrede langs floden, følte jeg pludselig nærværet af en, der hele tiden forsvandt i mørket bag frugttræernes lys, med en latter som vandets, drillende og alvorlig. Kunne jeg fange hende, ville jeg flå tøjet af hende. Jeg ville elske hende, ombrust af 8 vinger, som en maskine fra oldtiden, fra Egypten eller Babylon. Dernæst ville jeg rive vingerne af hende og sige, bliv lidt hos mig. Jeg vil drikke hendes blod og drømme violer. Jeg ville rive hendes hjerte ud og æde det. Og eftersom jeg er en prins, ville det forvandle mig til en frø i koret af frøer, som fylder disse forårsaftener. Måske vil jeg så blive roligere og glemme alt dette. Frugt. Det var en svær afsked. Dens frugter ligger nu maste på vejen, halvtrådt ned i dens støv, og rundt om i de dybe gårde, som hver skjuler et svedende trækrucifiks. Vepsene og jeg er de eneste, som enser dem. Som en vinkender vurderer jeg den fine forskel mellem sødme og forrådnelse. Dette er mit område. Finerne gaber, fosforgult i et grumset lys, der suger tingenes omrids ud indefra. Snart skal jeg kun huske dit hår og dine negle, og hanegalene over de tomme cisterner døgnet igennem. Herfra fravristes enhver sit sidste forsøg på at blive opfattet og genkendt, sin sidste bevægelse. Den, som vil rette mig ud, må først slå mig i stykker. Mine sætninger er begyndt at brænde deres egen frastødende sprut. Sommetider overrasker jeg dem midt om natten, i færd med at slingre omkring forvirret stammende, som megen sort tale, så mange tal. Den nedfaldende frugt, som jeg glupsk stopper i mig, gærer i min mund. Den ligger på vejene i et gråt lys og i gårdene. Hanerne galer, som om der hverken fandtes nat eller dag eller morgen derpå. Og til sidst, 1000 veje. Du kastede en smuk og hård skygge hen over mine restløse dage. Rundt om den blev lyset utrolig stærkt. 1000 veje gik i et nu mod havet. Tak.
Ja, ligesom de andre digtere, så kan jeg kun sige, at det er en stor ære og glæde at være med til at hylde Henrik Nordbrandt. Og ligesom de andre digtere, så kan jeg også sige, at han har betydet umådeligt meget for mig. Og også jo, altså netop som flere af dem har fortalt, da man var ung og selv var begyndt at skrive, og så pludselig så de her ting og tænkte, hold da op, tænk at det kan lade sig gøre. Og på den måde er jeg aldrig blevet ældre, fordi det tænker jeg stadigvæk, når jeg læser Henrik Nordbrandts digte. Tænk, at man overhovedet kan skrive sådan her. Men det kunne han. Og jeg starter med at læse nogle digte fra Under mausolæet fra 1987, og et digt, der har betydet meget for mig, som hedder Byen er mærkelig. Byen er mærkelig, og som følge deraf mærkelige de ting, de sælger. Noget, der ligner tøj, men er hårdt, og smelter ved nærmere eftersyn. Desuden en klæbrig masse, der tager form stik imod kundens ønske. Hattelignende genstande af metal, og nogle, der ligner søm, men senere, som de fremtræder i ens drømme. Også det blanke, som i forskellige udgaver hænger ned fra butiksfacaderne, synes snarere dele af et større apparat, end til at skære med. Og selvom det kunne, ville ingen spørge om, hvad der skulle skæres. Snedkeri og ost findes her lige så lidt som høtyve, hamre, broderrammer og de fjedre, der får kuguer til at fungere. Og jeg har desuden glemt, hvad ordene betød i den verden, hvor de hørte til, og siger tændrør, morfem, trusseindlæg til min kreds af skeptiske tilhørere. Børnene, svarer de, er blevet sendt bort til et sted bag bjergene, hvorfra man på klare vinteraftener kan se en sort røgsøjle stige op. At de ikke selv er udstyret med næb og frakkeskøder, og at ingen af dem har klove som køer, betragter jeg som et af naturens luner. Der er sket noget modbydeligt her, og lige da det var ved at være overstået, blev jeg født. Den der sidste sætning, den brændte sig ind i min bevidsthed. Og mange år senere, så gik det op for mig, at den faktisk hentyder til noget bestemt. Nemlig, at Henrik Nordbrandt jo er født på denne dato, den 21. marts 1945, samme dag som den franske skole blev bombet. Så det hentyder til det, der er sket noget modbydeligt her, og lige da det var ved at være overstået, blev jeg født. Men den viden behøver man jo ikke at have, fordi sætningen er under alle omstændigheder fantastisk, fordi den formulerer det, at vi fødes altid ind i en verden, hvor der er en historie, der går forud, og som også bliver en del af vores egen historie. Så det er et digt, der har betydet meget for mig. Mm-hmm. Skruen. I min drøm fandt jeg den skrue, der holdt det hele sammen. Men under min søgen efter skruen var instruktionsbogen blevet væk. Og da jeg endelig fandt instruktionsbogen, manglede der et tandhjul og en dims, hvis navn jeg har glemt. Jeg vidste, at jeg havde travlt, men ikke hvorfor. Jeg vidste også, at jeg skulle tilbage, men ikke til hvad. Instruktionsbogen var blå og illustreret med en tegning af en sovende mand, der smilede i søvne. Tandhjulene var, som tandhjul normalt er, og dimserne ganske almindelige dimser. Skruen, der holdt det hele sammen, var naturligvis usædvanlig, men ikke så usædvanlig, som man kunne forvente. Da jeg endelig havde fået den sat på plads, og det hele var samlet, opdagede jeg, at min kone var rejst fra mig, og mine børn var blevet voksne. Opkrævningerne for de ubetalte bidrag lå i en stor bunke på bordet. Så smadrede jeg det hele og begyndte forfra. Ja, og så et lidt længere digt, som hedder De er kede af det. De er kede af det, fordi de ikke kan tale, og hvis de kunne, ikke ville have noget at sige. Når jeg besøger dem, velmenende og med gaver, ender det oftest med, at jeg bliver irriteret og rejser før tiden, fast besluttet på ikke at komme tilbage. De er ikke bare frastødende, de er også ondsindede, og man skal ikke prøve på at beskrive dem. Det gør bare en selv ked af det. Når de bemærker det, får de det lidt bedre og begynder at tale. Det, de taler om, er ikke værd at skrive ned.
Og bagefter ærger det til og med en, at man alligevel ikke gjorde det. De er kede af det, fordi de spiser hinanden og godt ved, at det er forkert. Alligevel kan de ikke lade være. Hver gang nogen af dem spiser en, bliver de kede af det. Under måltidet har de det ret festligt. Det er derfor, de ikke kan lade være. Bagefter bliver de kede af det. Bondeanger, vil jeg sige til dem, hvis deres sprog havde haft et ord for bondeanger. Men ikke engang der kan man trøste dem. De kan blot sige, vi er en, to, mange, kede af det. Og derpå tilføjer de med håndbevægelser og fakter, og mens de slår sig på maven og ruller med øjnene, noget, der kan oversættes til, det er sådan noget, der ligesom pludselig kan komme over en. De er kede af det, fordi de har mistet alle deres ritualer. Det med blodet og månen, det med firbenet og krukken, og det med det meget dybe hul. Til med husker de ikke engang, at der var mere end 3, for de kan ikke tælle. Det vigtigste gik ud på at anbringe 2 af de største i midten af en stor cirkel, tegnet på jorden, mens 5 af de mindste stod udenfor og slog på tromme. Derpå gjorde de noget, som jeg bliver nødt til at fortie, fordi den religion, de har i dag, forbyder dem at huske det. Og jeg er solidarisk med dem. De er kede af det, fordi Gud har sagt til dem, at det var dumt af dem at dyrke den religion, de havde, før han sagde det til dem, og at det ikke er nogen undskyldning, at de ikke kunne vide, at han ville komme og sige det til dem. De kunne ikke vide, at når man dyrker mange forskellige guder, og der ikke er noget paradis og helvede, så kommer den Gud, som man ikke kunne vide var den eneste sande, og oplyser en om paradis og helvede, og om straffen for at have dyrket andre guder. Og det er ikke engang nogen undskyldning, at de ikke kendte ordet undskyldning, før Gud sagde til dem, at der ikke var nogen undskyldning. Gud har også sagt til dem, at han ved alt, og eftersom mange af dem, i det mindste i tankerne, stadig hænger ved de gamle guder, ved de, at de kommer i helvede. Kunne Gud i det mindste ikke have ladet være med at fortælle dem om paradis, tænker de, der er kedest af det. De er kede af det, fordi de ved for meget. Først og fremmest ved de for meget om, hvor lidt de ved. De ved, at verden er en kugle, men de forstår det ikke. De ved, at Gud ikke er et træ, men de forstår det ikke, fordi de forstår sig på træer. De ved, at de ikke kan tælle til 10, men de forstår det ikke, fordi de ikke forstår, hvad 10 er. 1, 2, mange, siger de. De små lommespejle, jeg har givet dem, trøster dem lidt. Når de ser ind i dem, brøler de og grin over, at der alligevel er nogen, der ser lidt værre ud end de selv. Så bliver de kede af det igen, fordi de godt ved, at det er sig selv, de ser. Og til og med ved, at de ikke forstår det. Og så et par digte fra Spøgelsesleje fra, ja, hvornår er den fra? 79, tror jeg. Måske. Ja, 79. Frederiksberg. Og jeg, som troede, at cykelklemmer ikke var andet end en metafor. Men de findes altså, disse små, stramme, gamle jomfruer, som rejser så langt og så farligt på en diæt af sort kaffe og gummi og læser romanbladet i smug. Knebet af deres krævende magerhed ser jeg det hele. Diakonissestiftelsen, hvor jeg blev født, og Frederiksberg Rådhus, hvor jeg blev gift i et helt nyt lys. Og alle mit livs vigtige datoer drukner i en vrimmel af damehatte og slør og lange sorte kjoler, så diskret slisset op i siden, og døden viser et magert herreben. Jernbaneskråningen. November. En skråning ned mod jernbanen, hvor du sætter dig og ryger en cigaret. Tobakken smager af fremmede lande fra den tid, hvor de blot var navne. Og når toget er kørt forbi i skumringen, vil din følelse af at have mistet et eller andet, som du har glemt, i det mindste have dette billede at fastholde. Røgen, der stiger op over de nøgne træer. Papirstykkerne, der blæser ind mod træstammerne,
og et kort øjeblik sidder klæbet fast til barken som efterlysninger, og lyskejlerne, der fejer hen over bunker af faldende blade, på vej mod Alperne, nede i Tyskland, langt nede i Tyskland, når hundene slippes løs, og en nøgen kvinde løber skrigende gennem skoven. Filologen reflekterer over Georg Trakl. Trakl døde som 27-årig, men hvad mig angår, drømmer jeg stadig i en alder af 33 om at blive lige så god til det som ham, eller bedre, og ligger ofte søvnløs flere nætter i træk og overvejer, hvordan, og modsat Trakl, hvordan jeg skal gøre det uden at blive som Trakl. Det problem havde han i det mindste ikke, og jeg kunne nævne adskillige andre, men skal indskrænke mig til et enkelt. Jeg er født i Danmark, og jeg kan ikke holde det ud. Specielt kan jeg ikke holde ud at være født den 21. marts 1945 i København på et vanvittigt tidspunkt som klokken 8 om morgenen, og så i Danmark. Det forekommer mig at være værre end at sidde lænket i 100 år til en åre på en romersk galej. Værre end at have bygget pyramiderne alene, og bestemt værre end at være Arnold Schönberg, når han er værst. Jeg er lige præcis som Schönberg, når han er værst. At have skrevet samtlige Kafkas værker og være Karl Marx, men værre end Marx og være blevet offentligt afsløret som forfatteren til Richard Nixons erindringer og være Marx. Eller for at sige det lidt mindre personligt, verden har det ikke så godt i denne tid. Ja, og så et af mine helt absolute all-time yndlingsdigte fra Violinbyggernes by, og det hedder Med tiden. Med tiden kræver du mindre og mindre. Nogle kulørte tøjstumper fra bunden af et skab, lidt sukker til de døde, en ske til at transportere en gråsbog i, eller en brændende silhuetdukke, som skal vise dig vej gennem blæsten og regnen. Selv din kosmetik er blevet dig for tung. Der, hvor du skal hen, vil den ætse dit ansigt, og mit blik berørte det i drømme. Så hellere dette. Mens jeg ser ud i mørket, fjerner jeg dig fra min erindring, som man tager indmaden ud af en sprællende fisk. Ja, og til slut et par korte digte fra Nordbrands sidste bog, Så en morgen. Og det hedder, første her, det hedder Selvmordsskoven. I Selvmordsskoven er der nogen, der går rundt og leder efter et passende træ til at hænge sig i. Og nogen går rundt og leder efter lig i træerne. Når de så finder et, tænder de et lys ved foden af træet. Hvis selvmorderne ikke havde været så ulykkelige, ville de nok selv have tændt et lys, inden de klatrede op i træet. Det kunne du selv tage og overveje. Ja, og så inden jeg læser det aller sidste digt, så vil jeg lige sige noget om, at billedkunstneren Sys Hindsbo, hun sagde engang, at Henrik Nordbrandt han havde en forbindelse til underverdenen. Og det tror jeg, hun har ret i. Men jeg tror, han havde forbindelser til mange mærkelige, ikke helt virkelige steder. For det er jo en mærkelig ting at tænke på, at den 21. marts, som er i dag, og som er fødselsdagen, som vi har hørt flere gange, som han vender tilbage til i sin digte, det er jo også verdens poesidag. Så det er jo meget logisk, at han er født på verdens poesidag. Og så er der, nu det sidste digt her, det handler om syvtaller. Og der var der så en, der gjorde mig opmærksom på det mærkelige i, at Henrik Nordbrandt jo blev 77 år, 2 syvtaller. Sådan er det fuld af mærkelige ting med ham. Syvtaller. Det varede en evighed at blive 7 år gammel. De næste 7 år gik på et halvt århundrede. Det næste halve århundrede tog ikke mere end 7 år. Så vidt jeg derfor kan regne ud, nu hvor jeg fylder 70, om cirka 7 minutter, bliver jeg 100 om nogle dage,
med mindre jeg er gået ind i evigheden for enden. Og når den så er slut, fylder man jo 7 år. Kulsorte af nætterne, bombernes brag følger os uafbrudt ved nat som ved dag. Lange var rejserne, afskederne sorg, springer op dag og nat, hvor langt vi end går. Og vi går, og vi går. Hvordan skal vi kunne drømme, når slag følger slag? Hjemløshed, bitre hjemløshed. Alle smerters moder følger os nat som ved dag. Hjemløshed, stolte hjemløshed. Skal vi dø eller flygte? År efter år. År efter år. Hvordan skal vi kunne drømme, når slag følger slag? Hjemløshed, bitre hjemløshed. Hjemløshed, stolte hjemløshed. Hvordan skal vi drømme, når slag følger slag? Hjemløshed, bitre hjemløshed. Alle smerters moder følger os nat som ved dag. Hjemløshed, stolte hjemløshed. Hjemløshed, stolte hjemløshed. Stolte hjemløshed. På vej mod Ithaka. På vej mod Ithaka ser jeg til sidst mig selv. En skikkelse mere utydelig for hver bølgekam. Efterhånden som det mandskab, der har skabt dens kolde, blå profil, ved at tro skibet frem.
bliver sejlet agterud, forgår i deres drømme, eller synker døde sammen over årene. Deres forsvinden overlader mig lidt efter lidt til den ankomst, som altid har jaget mig. De rosa bjerge, som stiger op af det violblå hav, opløser snedægte mine træk i deres. Jeg er den ingen Ithaka har gjort mig til. Det Ithaka, som spejler sig i havet, jeg forlod. Det Ithaka, jeg troede var min længsel, da længslen endnu havde form og kunne slukkes.